Jeg har fået at vide, at vi har Dorte Meyer igennem nu. Hej Dorte, er du der? Ja, jeg er her. Nå, tak fordi, at vi måtte ringe til dig, Dorte, fordi du er faktisk på sommerferie nu. Ja, jeg er på Samsø. Ja. Hvor dejligt. Ja, det er rigtig dejligt. Jeg skal lige sige, at den anden stemme, du kan høre, fordi vi talte jo i telefonen i går, Dorte. Den anden stemme, du kan høre, det er Rasmus Brun, som er, som er min... han er den anden direktør i firmaet. Ja. Dorte, du er jo... du har skabt en Facebook-side, der hedder Intelligent Dameblad. Ja. Og så har du også ligesom været en af kvinderne bag den sidste runde her i forsøget på at skabe et intelligent dameblad. Kan du ikke forklare lidt om det? Jo, altså det hele blev skabt af en indignation for over 2 år siden, hvor et nyt dameblad kom på markedet, der hedder Liv. Som så skulle være henvendt til kvinder over 40, hvilket jeg er. Og da det så endelig kom på markedet, og altså havde sagt, nu ville de skabe noget nyt og spændende til os, så havde jeg en oplevelse af et eller andet déjà vu, fordi det virkede som om, det var bare fuldstændig det samme. Så var der måske... du ved, nogle højere tal på kvindernes fødselsdatoer, men ellers så var det stort set den samme med mode, make-up og livsstilsstof og interview med kendte. Og det, der så slog mig allermest for brystet, det var så, at de her kvinder blev også stærkt retuscheret. Og da jeg er grafisk designer, så spotter jeg sådan noget med det samme. Så jeg skrev simpelthen et åbent brev til Liv, hvor jeg spurgte, hvad er der galt med at blive 40 og få rynker? Men Dorte, må jeg spørge om noget? Er vi enige i, altså at vi er på samme hold her? Os tre? Ja, altså jeg ved jo ikke, om vi er på samme hold lige nu, fordi jeg ved jo ikke rigtigt, hvad I vil med det her. Så jeg er også meget spændt på at høre, hvad I... Men vi vil jo bare gerne lave et intelligent dameblad. Ja, men hvad er intelligent? Det er jo det, der kan diskuteres, og det var også det, jeg prøvede på det her første møde i Kvindehuset, ikke? Hvor vi... Jeg prøver lige at forklare lidt om det, fordi hvad skete der? Vi lavede så et generalforsamlingsagtigt møde inde i Kvindehuset. Ja, altså det var jo sådan lidt stiftende, ikke? Fordi at vi skulle lige se, om der overhovedet var belæg for det. Altså hvorfor laver I det i Kvindehuset? Jamen det var faktisk lidt sådan ment i spøj. Altså det hele kom jo i stand inde på den her Facebook-side, ikke? Og så slyngede jeg et eller andet ud med, kunne det ikke være lidt sjovt at blive i Kvindehuset? Men der må jo ikke komme nogen mænd, må der det? Nej, og der måtte heller ikke komme nogen børn. Nej, det blev i hvert fald slået lidt op, at der var forbudt for børn også, men det var mere fordi, at jeg tænkte, at så kunne vi tage det lidt mere seriøst, ikke? Altså, så kunne man koncentrere sig om det, der skulle ske, i stedet for... Og også hvis der ikke var mænd. Nej, altså ikke. Mænd er hjertelig velkommen, men nu faldt valget på det sted, hvor mænd er forment, ikke? Og så var det sådan, så blev det også sådan lidt symbolsk, ikke? Altså, var det en fejl? Nej, det synes jeg egentlig ikke, fordi altså, jeg er nemlig ikke bange for at måske lyde lidt feministisk, uden at egentlig have tilholdt mig det 100%. Men jeg synes egentlig, der er stadigvæk noget rum for en kvindekamp, og jeg synes at det er dejligt, hvis vi har sådan noget som mandefjold, som kan hjælpe os lidt med det, men i bund og grund er det jo kvindernes kamp. Men så vidt jeg forstår det, Dorte, så startede det bare som en joke, så? Altså, det var lidt for sjovt? Overhovedet ikke. Det var skam alvorligt ment, men mere det der med, at det skulle foregå i Kvindehuset, det var ikke sådan, det var ikke noget, der var specielt velovervejet på den måde. Men vil du have ønsket, at du havde taget det mere seriøst på det punkt der, og ligesom meldt ud, at det her det er altså et alvorligt projekt, i stedet for at holde det med en flok feminister, ikke? Som på den måde udelukker mænd for at deltage i debatten? Jamen, det ved jeg ikke. Altså, man kan jo altid være klog i bagkundskabens lys, ikke? Men altså, jeg synes bare... jeg synes, det først og fremmest er noget, vi kvinder skal blive enige om, ikke? Og så kan vi selvfølgelig godt få mænd til at hjælpe til, hvis det er, men det er et dameblad. Hvad er der? Okay, så projektet, det var det end. Hvad skete der så? Fordi der er jo ikke sket noget sådan særligt her på det sidste, kan man sige. Nej, det er det nemlig ikke. Hvad skete der så? Der skete det rigtig, rigtig irriterende, at midt i kampens hede, hvor jeg ellers havde, altså efter det møde, der blev der etableret 5
specialgrupper inde på Facebook, hvor man kunne melde sig til og hjælpe med en redaktionel linje og en designlinje, markedsføringslinje, økonomi og så værdisæt. Ja. Og der meldte sig rigtig mange til der, og vi har fået skabt et rigtig fint værdisæt, som ligger inde på Intelligent Damebladets hjemmeside, ikke? Eller Facebook-side. Og vi har også fået rigtig mange fine redaktionelle inputs og så videre. Men så det, der skete... det, der skete midt i det hele, det var, at jeg ligger med min lungebetændelse, og jeg er meget, meget syg i et helt måned af det. Og da jeg var sådan meget motor på det... Jo, jeg fik masser af penicillin, men jeg lå altså med over 40 feber, og var fuldstændig underdrejet, så jeg kunne ikke overhovedet gøre noget i hele det måned. Så du tabte dig helt vildt der den måned, og kunne nærmest have brugt det som et slanketip i et eller andet? Jamen det kunne jeg. Jeg tabte faktisk 5 kilo, så det var meget effektivt, men altså nej, det er ikke noget, jeg kan anbefale. Det var meget... Det var meget smertefuldt. Men så manglede der ligesom en leder. Så kommer du tilbage, så er det hele gået i opløsning. Så kommer jeg tilbage, og så har der jo selvfølgelig været sådan nogle diskussioner frem og tilbage. Og det så også, jeg skal lige sige, der var hele tiden en akilleshæl, og det var... jeg er selv digital designer, så jeg ville jo gerne slå på tummen for, at det her skulle være et online-medie. Og så var der rigtig, rigtig mange, der gerne ville have et glittet blad i stedet for, og det kunne vi aldrig rigtig blive enige om. Så det har nok også været en af årsagerne til, at det ligesom faldt lidt på gulvet, ikke? Fordi at folk forbinder damebladet med et glittet blad. Men kan man ikke godt lave et intelligent glittet blad? Altså, det er vel ikke et papirs udtryk, der gør noget intelligent eller ej? Nej, men det der sker, når man gerne vil lave glittet blad, det er, at man bliver nødt til at satse på nogle kommercielle kræfter, som efter min mening ikke er helt sådan... færre over for kvinder. Altså, og nu har jeg så ikke sagt for meget. Det vil sige, at hele projektet, den røg lidt på grund af en halsbetændelse. Det er eddermame også uheldigt. Nej, lungebetændelse. Lungebetændelse. Okay, Ja, lungebetændelse, det var ovenikøbet SARS-udgaven, så det var ret alvorligt. Og kunne der have gået værre jo, faktisk. Jamen altså, jeg kunne godt have været død af den. Nej, men altså, jeg var alvorligt syg. Altså, det var jeg. Men Dorte, kan du give os nogle fifs nu her? Fordi nu tager vi ligesom depression videre fra jer, der mislykkedes med det. Og så vil vi gerne gøre det ordentligt. Så jamen altså, jeg er jo meget spændt på, jeg kunne forstå på Frederik, at I vil lave et blad. Og jeg ved så ikke, hvor glittet det bliver, men I vil jo gerne have nogen til at sponsorere det, og det bliver jo givetvis nogle annoncekroner, ikke? Vil I tage højde for, at nogle af de her annoncører måske ikke altid behandler intelligente kvinder lige fair? Ja, altså hvis de lægger penge, så betyder det vel ikke så meget, hvad de står for? Så betyder det, at det er I ligeglade med. Okay. Jeg er ikke ligeglad med det. Hvorfor? Og det var jo også det lidt, jamen fordi, at det irriterer mig, at når man køber et dameblad, så de første 5-10 sider, det er med noget rynkecreme, hvor man kan se, at kvinden er stærkt retuscheret. Altså, og det er bare, det er så men kan man så ikke bare lade være med at kigge på det, og så læse en intelligent artikel? Ja, det er ikke artiklerne, der er det vigtige, tænker jeg også. Nej, fordi det er en måde at tiltale kvinder på, som jeg synes er stærkt fornedrende. Så tror du, at hvis vi tager nogle annoncører, som har det her udtryk i deres annoncer, tror du så, vi vil skræmme de intelligente kvinder væk fra bladet? Altså, det bliver ikke et blad, jeg vil betragte som decideret intelligent, for jeg synes, det er meget uintelligent. Altså, det er noget, der appellerer til de laveste instinkter, havde jeg nær sagt. Ikke? Altså, vi ved alle sammen godt, at de der rynkecreme ikke virker. Ikke? Og alligevel bliver vi ved med at købe den. Altså, og vi bliver ved med at tro på, at er det annoncen, der er uintelligent så? Ja, det vil jeg sige. Altså, ikke? Der er nogle markedskræfter på spil, som jeg ikke synes er rimelige. Ikke? Altså, og som især gør det svært for kvinder at leve op til. Ikke? Hvad er en god annoncør så, som du ser det? Jamen altså, prøv at tage et blad som psykologi, som bliver solgt i handelen til omkring, jeg tror det er 69 kroner. Ikke? Der betaler man altså også 3 gange så meget som alt for damerne. Ikke? Men der får de så indtægterne ind, fordi man betaler relativt mere for det. Ikke? Meget for det. Plus at de annoncer, der er i det blad, er
mere sådan alternative, kan man sige. Men det er ikke sådan decideret make-up og... Vi skal tage mange penge for bladet. Ja, det vil jeg faktisk anbefale. Hvad vil du sige sådan, hvad man kunne tage for det? Hvis du nu som intelligent kvinde tænkte, det vil jeg sgu gerne give for et intelligent dameblad. Hvor meget er vi oppe i det så? Jamen altså gerne 69 kroner. 69 kroner? 69. Det glæder mig virkelig at høre, fordi jeg havde forestillet mig, at vi skulle meget længere ned. Og, er det ikke bedre med en flad 70? Er det ikke mere intelligent? Nej, fordi 69, det virker langt mindre end 70. Jamen det er jo at snyde læseren lige så meget som de retuscherede. Nej, det må I selv om. Men altså, i det merkantile verden, der runder man aldrig helt op. Der er der et eller andet psykologisk ved det, ikke? Så, Dorte, da vi snakkede sammen i går, der sagde du til mig, at du var faktisk lidt ærgerlig over, at du ligesom følte, at vi ligesom havde lidt snuppet din idé. Jamen, det er da klart. Altså, jeg vil sgu da gerne se det realiseret, men jeg vil jo gerne se det realiseret på min facon. Så jeg tænker også, hvis I har lyst til at lave glittet blad, så skal I være velkommen, fordi det er ikke det, jeg har lyst til. Men er målet ikke også bare at løfte standarden inden for damebladets litteratur? Jo, selvfølgelig, og det, altså, lidt er jo også godt, og jeg synes jo, det vil være pragtfuldt, hvis man overhovedet kom i gang med noget, altså på området, fordi der er ikke noget. Altså, det eneste blad, jeg sådan kan sige, der er tilnærmelsesvis noget i retning af, det er det der psykologiblad, som jeg egentlig rigtig godt kan lide. Ikke? Men er det ikke dameblad, det er jo mere psykologiblad. Det er et fagblad, ikke? Ja, det er rigtigt, det er fagblad, men jeg vil ikke tro, at det er primært rettet mod kvinder. Altså, det virker feminin i sit udtryk, og det er nok mest kvinder. Dorte, nu står vi jo og skal kaste os ud i det her projekt 100%. Kan du fortælle, hvor meget du satset økonomisk på det her? Det er meget rart lige at kunne budgettere lidt. Intet. 0. Silt. Altså ingenting. Det skulle være et græsrodsprojekt. Nå, ja, okay, fordi der har vi lidt større ambitioner, må jeg henholde. Altså. Ja, det var meningen. Altså grunden til, at jeg godt ville have lavet det online, det var jo netop det der med, at jeg selv kunne lave selve websitet, ikke? Og sådan en blogversion. Jeg var blevet inspireret af noget lignende over i USA, noget der hedder glam.com, som så er en portal, der samler bloggere fra modeverdenen op. Okay. Så det var det, der var. Altså, det var mere blog-versionen, ja. Ja, det er vi slet ikke interesseret i, Dorte. Vi tager altså det rigtige. Vi tager det helt rigtigt. The real deal. Hvor meget, har du lyst til at smide nogle penge i vores projekt? Ja, gerne. Skal I gå på det der crowdsourcing, eller hvad det har vi ikke lige snakket om. Det har vi ikke tænkt, men du kunne få en annonce, for eksempel. Ja, eller bare blive investor. Det kunne du sådan set også. Yes. Ja, hvor du er fuldstændig fri for at blive retuscheret. Ja, det er jo fedt. Så får I sådan en rigtig rynket version af mig. Jamen, sådan ser kvinden jo ud. Ja, præcis. Jamen, det kan jeg da overveje. Nu må jeg lige se. Hvor meget kunne du være interesseret i at give? Jamen, altså, det ved jeg jo ikke. Altså, nej. Fordi jeg ved ikke, hvad jeres projekt egentlig i bund og grund er. 9.999. Nej. Altså, jeg vil selvfølgelig støtte det, når det kommer på gaden, og se, hvad det er, I har fået lavet ud af det. Men jeg kan ikke begynde at lægge penge. Redde penge. Nej. Nå, vi satser altså hele butikken. Men, ja. Hvor meget satser I? Jamen, nu skal vi jo først lige starte et firma. Det er jo det er sikkert et større Men I skal da lave noget crowdsourcing. Kender I det? Ja, det er noget af det der, hvor man siger, jeg har en idé, og så kommer folk ind og donerer $5. Eller men altså, det virker som om, at så får man lige præcis det problem, som I havde med, at for mange kokke fordærver maden. Nej. Altså, der er ikke nogen, der har noget at skulle have sagt andet, end at de bare kan støtte op omkring projektet. Altså, det er ikke, fordi man er decideret andelshaver i projektet. Det lyder lidt rødt. Nej, overhovedet ikke. Det er bare sådan en kreativ facon at hjælpe projekter i gang med. Så man skal ikke dele overskud med nogle af de andre? Nej, overhovedet ikke. Nå, okay. Det er bare et spørgsmål om at være med til at sponsorere noget, man synes er godt, ikke? Okay. Dorte, ved du hvad? Tusind tak, fordi vi måtte ringe til dig, og have det rigtig godt på Samsø. Jamen tak, og held og lykke med projektet. Tak skal du have. Det var Dorte Meyer. Fantastisk. Ja. Hun var positiv over for det. Ja. Hvem er ikke det?